For at lave et backup på din maskine, skal du gå ind på denne PC, fællesdrev og så snedker. Der finder du den nyeste backup-fil. Den kopierer du ud på dit skrivebord. Hvis BSolid er åbent, så skal du lukke det nu, og alle dialogbokse, der hører til programmet. Herefter så dobbeltklikker du på backup-filen. Du skal huske at sætte flueben i eliminere alle de allerede eksisterende maskinmodeller. På den måde så renser vi, hvad der ligger af maskindata, og så loader den alt det nye ind ud fra maskinen med opsætning af værktøjsveksler, borekasse, ESP-bord osv. Og alle de værktøjer, der måtte være ude på maskinen og være kodet ind der, kommer med ind på vores computer. Så siger vi tilbagestil. Og ja. Og så får du lov til at stå og arbejde her. Vi skal ikke være bange for, at den fjerner vores programmer, når vi gør det her. Backup-filen indeholder ikke noget programfiler, men kun ren maskinopsætning. Nu skal den stå og load i 1 minut til 1,5 for at føre dataene ind, og det tænker jeg, det springer vi bare over. Når den er færdig med at load, trykker vi OK, lukker vores backup, og så kan vi åbne BSolid. God arbejdslyst.